Hej og velkommen til Metalhavens guide til, hvordan du samler dit nye bålsted. Her har du foran dig de ting, du modtager, når du får en pakke fra os. Der er 2 forskellige slags ben og 2 forskellige slags sider og bunden i dit bålfad. Og Jesper vil nu demonstrere, hvordan man samler bunden først. Jesper tager de 4, der er ens og sætter i hver sin side, så de er klar til at modtage den anden del af benene, som så samles på den måde, hvor man lige får det til at glide ned over og ned i de rigtige huller. Og når Jesper er færdig med det, så skal han jo så have vendt bålfadet om. Og der har vi et lille trick, hvor man lige får fat i benene og trækker ud til siden. Så kan man lige vippe dem rundt, og så er bunden faktisk færdig og klar til, at vi kan samle siderne. Så nu går Jesper så i gang med siderne, og der er også 2 slags. En, hvor man kan glide ned i, og en med sådan en hage på. Og det starter vi med dem, hvor man skal modtage hagen, og det er så de yderste huller i bunden. Hvor det er nemt. Det var de 4 modtagerne, så kommer dem, hvor hagen er, haspen kan vi kalde den, er på. Og den første kan godt være lidt tricky lige at få på, men når først den er på, så bliver det meget, meget nemmere. Og 2 allerede, Jesper. Jeg vil nærmest lave en eller anden konkurrence om, hvor hurtigt man kan samle til de bålfad derhjemme. Det må jeg jo selv bøvle med. Så jeg er meget glad, at han glæder sig utrolig meget til at få ild med sådan et bålsted. Sidste stykke, når Jesper har fået den i, så vil han lige vise jer, hvordan man kan flytte sit nye bålsted, fordi bunden jo skal følge med. Så Jesper, vil du prøve lige at vise det igen? Stikker fingrene ind under der, og så trækker du lige ud. Og så er benene ligesom fast, så kan du flytte rundt på dit bålsted. Og der vil jo foreslå, at man stiller det på noget brandfast. Her stiller vi det bare i græsset. Hvis man gør det, jamen så får man en rigtig pæn sort afbrændt plet i sin græsplæne. Jesper, ja, tak for det. Selv tak.